For en idealgas gælder der, at trykket gange rumfanget er lig med stofmængden gange gaskonstanten gange temperaturen målt i Kelvin. Gaskonstanten R er en konstant på 8,314 Pa gange kubikmeter divideret med mol gange Kelvin. Nu vil jeg ændre på variablen for at vise sammenhængen imellem dem. Først pumper jeg lige nogle partikler ind i beholderen. Her kan vi se, at både trykket og temperaturen den stiger. Så vil jeg lige prøve at opvarme den her beholder en lille smule. Og igen stiger både tryk og stiger trykket, når jeg opvarmer. Det kan vi se herover. Hvis vi ændrer på temperaturen, så den bliver større, så bliver tælleren større, og nævneren forbliver den samme, og derfor vil trykket P blive større. Hvis vi i stedet gør volumen mindre, vil vi se, at trykket igen bliver større, hvilket også giver sig selv, da volumet, nævneren bliver mindre, bliver trykket større. Også temperaturen bliver større, hvilket er et resultat af, at tælleren tilsammen giver noget, der bliver større, ved at trykket P bliver større, men at rumfanget ikke bliver tilsvarende mindre, og derfor vil det tilsammen gøre, at temperaturen stadig vil stige, selvom temperaturen falder. Nej, ikke temperaturen, undskyld, selvom rumfanget falder. Nu vil jeg holde volumet konstant, men pumpe nogle flere partikler ind i beholderen. Her vil vi se, at trykket igen stiger, hvilket er fordi der kommer flere mol ind i beholderen. Og mol, som er stofmængden vil blive større, og derfor vil trykket blive større.